Så skal vi bare komme i gang? Ja. Godt. Jeg starter med mine. Ja. Sig 5 lande på 7 sekunder. Okay. 3, 2, 1, nu. USA, Spanien, Brasilien, Mexico, Ja. Spanien. Nej, det har jeg sagt. Har jeg ikke sagt 5? Nej, du sagde 4. Nej. Nej, det var ærgerligt. USA. Ja, men det var ikke så godt. Okay, jeg har en her. Ja. Sig alle nej, den 3. Du skal sige 5 byer. Okay, Tre. vent lige. 3, 2, 1. Nu. København, Helsingør. Nej, vent. 3, 2, 1. København, Helsingør, New Mexico, Las Vegas, New York. 6. Yes. Godt. Du skal finde et stykke tøj og tage det på hovedet. 3, ej, sæt dig ned, 20 knæk. 3, 2, 1, nu. Du skal huske at stoppe tiden. Ja, jeg har stoppet. Nå, det nåede du ikke. Det tog dig 19 sekunder. Det er også svært at finde noget tøj. Så er det dig. Ja. Jeg har en, som er rigtig svær. Ja. Du skal sige alle vores navne. Altså i hele vores familie. Altså også 4. Nej, også onkler. Nej, På 7 sekunder. det gider jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Find på en ny. Okay. Tag en ny. Det er ret svært. Du skal... Du skal ikke finde på den. Har du ikke noget, du læser? Jo, måske. Sig alle FCK. Alle. Skal vi ikke sige 8? Jo, er 8, 3, 2, 1. Stefan Andersen, Robin Olsen, Augustinsson, Santander, Cornelius Palkovic, Andersen, Kasper Kusk. 8. Nej. Vi skal sige 8. Pis. Der tabte han lige. Ja, så har jeg en. Skal... Ja. Kom nu. Find noget elektronik. Jeg ved ikke, hvad det er. Må du ikke med elektronik er? Nej. Altså En skærm eller sådan noget. På 7 sekunder. 3, 2, 1, nu. Kom nu. Her, den er her. Det tog Nej, du har ikke engang stoppet. 7 sekunder og 75. Ja. Det var vores, Jose. Eller mangler vi en mere? Vi mangler en mere, ikke? Ja. Godt, så har du en. Nej, det har jeg. Jo. Du skal finde en blyant, og det må ikke være herinde. Det er lort. Der er jo ikke nogen andre steder. Okay. 3, 2, 1, nu. Fundet. 8. Nå, så har du en til mig. Ja. Det har jeg faktisk. Du skal finde noget, hvor der står FCK på, og vise det herover. 3, 2, 1, nu. Ej, pis, mand. Nå, her. Der slog Det var alt for i dag. I må have det godt, indtil vi ses næste video. Hvis videoen var god, så husk at like eller abonnere. Så hej hej.